Ja, det bliver da en gammel kompis med tiden, ikke? Man kender den jo faktisk. Jamen, den har jeg gået i 4.147.000. Ja, det må vi skal rigeligt. Og ved man er ved at blive gammel, jo, den kører jo godt nok. Der er jo aldrig problemer, jo. Men det har man jo ingen garanti, når den er gået så mykker, men i det store hele, så er det jo ingen reparationer på den, jo. Anden almindelig vedligehold. Ja, det. Der går vel det meste lørdag mange gange og sådan noget. Jamen, så skal den tvættes, og så skal der nitter i gummilisten, for de tager jo op, når den er så gammel, ikke? Og så skal der noget nye i. Sådan er det. Der er noget hele tiden, jo. Leif Eriksen. Bor i Hadsund, Danmark. Og er chauffør. Den første Scania, jeg kom der kørte jeg som chauffør. Det var en 55'er med 120 hester der. Her i Jylland og så på Sjælland. Kørte malt til Carlsberg. Jamen, jeg kører bare stille og roligt, ikke? Det er 82, 83 eller op til 85 der. Det er ret hastighed. Så går den jo de her 1500 omdrejninger der. Så går det bra. Ja, det kan man hurtigt høre, om der er noget, der skralder eller noget i det. Den kender man jo lige så godt som sin bukselomme, jo. Jamen, det er dygtig og dygtig. Det bliver man jo af i år, ikke? Man bliver jo 70 til oktober, så det må jo være tid at stoppe.